du få sandt op i der? Ja. Og mig i. Kan der komme mere i nu? Jo, der mangler noget her. Og der mangler jo ton. Sådan, mand. Det tager. Hvad gør du nu? Ødelægger du den? Ja. Det er længe siden, vi har lavet en vlog, så har jeg velkommen til Kap og Snipe. Hvad kigger du på, Karl? Ja. Kan du se far? Ja. Her vil jeg pakke nogle Pokémon-kort, der skal sendes med post. Og nu skal jeg lige have øjne. Leip, hun ligger også derinde ved at få øjne. Og drengene, de har øjne for længst. Nogle gange, når man skal pakke pakker og skal bruge kasser, så finder man alt muligt mærkeligt. Fandt jeg den her omme i bilen, og der er alt muligt mærkeligt i. Så lå der sådan nogle sneakers med Pokémon, og så ligger der alle de her pakker her. Klistermærker. Okay. Finder man lige sådan en lille skat om bag bilen. Jeg kan godt huske, hvor det er fra, men jeg lige glemte, at jeg havde det bag bilen. Så. Og det er ikke de letter. Mig lidt de nej. Det er to og sammen. Laver du begge sådan? Bille. Nu skal du spise brød, det gør Karl. Du skal spise brød. Nej. Kan du ikke lide bacon? Hvad hedder den her? Pikachu mor. Pikachu brød, sagde du det? Pikachu mor. Kan du huske, hvad den her den hedder? Hanne. Hanne? Før at vi kan overhovedet bevæge os ud, så skal Bille lige sove lurer. Så man er ligesom standby. Hvad får du imens vi venter? Hvad er det sådan? Hvad er det der? Det er der æg, og det er der. Hvad laver du så imens? Jeg har her og pappa, der er det der. Er det juice? Ja. Er du vågen? Nej. Hvad laver du, Leip? Jeg er træt. Jeg sidder og strikker. Hvad er det der? Hvad skal det blive til? En sweater til Karl. Det er lidt lang vej nu, er det ikke? Jo, det er top. Ja, du der skal. Jeg glæder mig da til at se det, når du bliver færdig inden dagen omme. Det kan det godt være. Nej, okay. Så skal vi. Jeg er Danmarks hurtigste æggepiller. Er der æg til kongen? Kong Karl, er du kongen? Hvad er du så? Karl Lille. Nå, Karl Lille, ja, okay. Dig. En blomst til mig? Ja. Tak skal du. Hvad hjælper du med pakkerne? Det er på mig. Det er de to pakker. Elsker du de to pakker? Ja. Det er godt, du passer på, skat. Så skal vi have med i bilen. Jeg ved, vi skulle få den vasket, Karl. Så der ikke er fuglelort på. Nej. Jo. Er der fuglelort på? Ja. Super. Er du klar til at aflevere pakker? Ja. High five. Sådan, mand. Igen. Den her? Ja, bare en op i vognen. Okay. Godt skat. Skal vi op og betale nu? Ja. Karl har åbenbart startet sin egen tradition med, at hver gang han hjælper far, så skal han have en lakridspip. Så han har din lakridspip. En til. Ja, der er den der, og så er din slikkepind, ikke? Du valgte også, at du vil have den her, ikke? Og jeg får den her. Nu, eller hvad? Ja. Er det en tandbørst? Mm. Tak for hjælpen. Har du en den? Det er sindssygt bare, men jeg sveder seriøst. Jeg er bare ikke et menneske, der sveder normalt. Man kan ikke svede energidrik og taquitos, så vi kan komme ud og ny vært. Hav, den her! Ja.
fundet en sten til mig nu. Du finder så mange pæne ting til far. Tak for det, skat. Tak for det. Hej. Hej, mor. Rigtig sund. Vi er lige gået ind og sådan noget, vi skal i dag. Ja. Jeg kan spørge mor, hun har sikkert mange gode idéer. Der er mange idéer. Du har mange idéer. Ja. Kan du få en idé, Carla? Det var en skør idé. Ja. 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 Kom nu, du skal have det her på, så du kan komme op i vandet. Kan du komme med, Bulle? Kom her! Hvor er vi vandet? Ja, du er oppe i vandet. Bulle. Bulle. Bulle, kom nu. Bulle, kom nu. Bulle. Kom ind i så. Bulle. Bulle! Kom så her! Men jeg kommer ikke derude nu. Ja, det var så også nok sol for mig, kan jeg mærke. Jeg er ikke et umenneske. Solen, det kan man godt blive lidt for mig, da jeg er helt bumpet i hovedet, jeg er. Wow! Må jeg se, hvor Spider-Man du er? Sådan, man. Hvad er det, vi skal nu? Vi vil lave tit. Aftensmad og blomster. Og lillebos. Det er mor, eller? Ja. Hej. Hej. Er vi to verdens bedste vlogger? Mm, og blomst. Og blomst? Ja, lille blomst. En lille blomst, så gider jeg ikke at filme dig andet, så ved du hvad? Vi kommer tilbage, når vi har købt lille blomst. Og ligger, ligger, ligger. Ej, det laver kik. Chokoladekik. Vi vender tilbage. 3, 2, 1, nu! Nu. Så fik vi handlet ind, ikke, Carl? Og traditionstro. Den eneste grund til, at du kommer med, du gider med ind og hjælpe far. Har du fået sådan en igen? En lakridspil. Lad os komme hjem. Så er jeg bare alt andet, jo. Jeg skal give god hjælp. Jeg tænkte, der er sådan usundt. Det har jeg ikke valgt. Det var Carl, der ville have det. Kaldte du mig pruttemand? Ja! Du kan selv være pruttemand! Hvad er det? Hvor er det med? Kan du godt lide Mathilde med tjek? Kakao. Kan du lide det? Nej. Skal du have kakao? Nej, okay. Nå nej, du kan ikke lide chokolade. Skal der mere vand med kloak? Det vigtigste, vi fik købt, Carl og jeg, og nye batterier. Er der ikke nogen krybdyr derinde i mere? Så er der fire retter som løbseskum i mine. Det er, når man har små børn, så varmer man maden op for så at køle den af igen. Ja, det giver ikke meget mening, men det gør man. Det er pasta med pølse, med ost og smeltet, og med tabascosauce og grøn oliven. Det er sat med en ret, der kan noget. Jeg kan love jer for at tage på mængden senere, når de sover og slejp. Du. Og bilde lige at danse. Juhu!